Velkommen til denne tekniske guide om Asus G513RC. Vi er Kelatos Informática, specialister i teknisk reparation. Vi henter din enhed hjemme hos dig, udfører en gratis diagnose og sender dig et tilbud, før vi reparerer. Ingen opkald, ingen ture. Vi holder til på Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Bekvemt, gennemsigtigt og professionelt. Link i beskronerivelsen. Når din Asus G513RC ikke tænder, kan det være frustrerende. Dette problem kan opstå af forskellige årsager, såsom en defekt strømforsyning eller interne komponentfejl. Hvis dette ikke bliver ordnet i tide, kan det føre til yderligere skader, som kan være dyrere at reparere. Til denne reparation skal du bruge en lille S-kronerugetrækker, en plastikbryder, en antistatisk håndledsrem og selvfølgelig en ny strømforsyning, hvis den gamle er defekt. For at komme i gang, skal du først sørge for, at din enhed er slukket og afbrudt for strøm. Brug plastikbryderen til forsigtigt at åbne bagsiden af enheden. Vær omhyggelig, så du ikke beskadiger klipsene. Når bagsiden er fjernet, kan du se de interne komponenter. Den mest almindelige årsag til, at din laptop ikke tænder, er strømforsyningen. Find den komponent, der er ansvarlig for strømmen, og kontroller, om der er synlige skader. Hvis du har identificeret, at strømforsyningen er defekt, skal du forsigtigt trække stikket ud og fjerne S-kronerugerne, der holder den på plads. Husk at notere, hvor hver S-kroneruge kommer fra, så du kan sætte dem tilbage senere. Når du fjerner strømforsyningen, skal du være forsigtig med de tilkoblede kabler for ikke at beskadige dem. Hvis det på dette tidspunkt føles for kompliceret, så husk at vi hos Kelatos henter din enhed hjemme og sender den repareret tilbage til dig. Når du har installeret den nye strømforsyning, skal du sikronere, at alle kabler er korrekt tilsluttet, og at der ikke er løse forbindelser. Luk bagsiden af enheden forsigtigt, og sørg for, at alle klipsene klikker på plads. Når du har lukket den, kan du tilslutte strømmen igen og tænde for enheden for at se, om den fungerer korrekt. For at undgå, at dette problem opstår igen, er det en god idé at kontrollere din strømforsyning regelmæssigt og sørge for, at der ikke er overophedning eller støvophobning i enheden. Rens din laptop jævnligt. Undgå at bruge den på bløde overflader, som kan blokere for ventilationen. Hvis du ikke vil risikere at beskadige din enhed, så henter vi hos Kelatos den op, reparerer den og leverer den hjem til dig overalt i Danmark. Link i beskronerivelsen.